Ja, velkommen tilbage alle sammen. Og jeg håber I har hygget jer med de her to første videoer, som der er lige er på vej til, om jeg bliver uploadet. Vi er jo i gang med det tredje talkshow-snak. Denne gang, der skal vi så, eller der skal det handle om, vores race her. Eller ikke vores race, men et af vores race. Og så mange af alle de racer, stunt race og så sådan lidt forskelligt. Med lad os tage en anden slags tøj på. Og jeg tror vi tager... Vi tager Streetboards 5 på. I kender jo alt det der med, at at man har det sjovt sammen og alt sådan noget der. Og det synes jeg godt, man kunne lave lidt mere af sammen. Fra forskellige crews og sådan noget der. I stedet for, at man går i krig og sådan noget der. Så hellere lave nogle racer. Måske også nogle rejser og sådan noget. Ja. Det var altså bare min mening. Og ligesom jeg fortalte i video nummer 2, at jeg synes, det er forkert, at man skal gå i krig og sådan noget der. Det har jeg også snakket mange gange før. Jeg ved godt, jeg gentager mig selv, men altså, okay. Indimellem, der er... Altså, jeg kan ikke rigtig se nogen andre grund af... At man skal gå i krig mod hinanden. Jeg kan ikke se nogen grund til det. Og jeg ved... Altså, for at være helt ærlig... Jeg ved overhovedet ikke, hvorfor man gør det. Seriøst. Men lad os få lavet en lille hvad det hedder, race her. Ja. Og som I kan se, så har jeg jo min egen races her, som jeg har lavet nogle stykker af. Jeg har lavet Brit Race, altså Bo-racet, og så har jeg lavet Goofy, Goofy's Race. Og det er fra mit allerførste sorte lille bitte handmarsvin, som hedder Goofy. Og han er død for en... Det må være 11 år siden, 10-11 år siden nu, eller sådan noget. Så har vi så den nye, som jeg har lavet. High Speed Race. Som også er rigtig god. Så har jeg lavet Highlander Race. Den kan også godt være lidt tricky. Og sådan er det jo bare. Så lavede en Hughes Biker Race. Man kan også lade det i bilerace, men jeg vil hellere sige til denne her. Hov, forsvind. Der vil jeg nok hellere bruge, hvad det hedder, truck, nej, undskyld, ikke trucks. Motorcykler. Undskyld, jeg lige skramler lidt her. Så er der jo Le Mans 24 Hours, som jeg har valgt at kalde den. Den er også lang. Man kan vælge at forkorte 24 Hours-ræset her.
sådan så man kun kører et par baner her. Den er også forholdsvis rimelig lang. Så har jeg lavet Nullers Race, som foregår op i Sandy Shore. Den kan også godt være lidt tricky her. Så den er sådan okay. Så har jeg lavet vores allesammens mascots race. Og det er nok en af de gode races, jeg har lavet her. Den kan også godt være en lille smule tricky. Og så kan man være op til en 6 personer. Man kan også godt være flere, hvis det nu skulle være det. Men jeg synes, 6 races, det er rigeligt til det her. Så har vi Speedy's Race. Og den kan også godt være lidt tricky. Og der kan man være op til 10 personer i denne her. Man kan også godt være flere, tror jeg nok. Og så have det sjovt på den måde. Det er jo en god ting. Men det er jo så op til en selv, selvfølgelig. Så har vi Stampers Race. Super Race, som jeg har valgt at kalde den. Den kan også godt være en lille smule tricky. Man kommer til at køre meget. Og der kan også godt være, der er nogle. Jeg kan ikke helt huske den her bane, men der er også nogle ligesom sådan nogle spiralting, man kan lave, og jo, man kan lave og sådan noget der. Det er også meget hyggeligt. Og der kan du være op til 8 personer eller flere, hvad man nu end ønsker. Og så har vi The Wild Rally Race. Jeg synes ikke, der er. Jo, det er en rally race. Og det er. Der kan man være 10 personer, eller måske en lille smule mere også. Men skal vi ikke. Jeg tror, vi tager Wild Race her. Og I må lige, undskyld, jeg lige rejser mig lige lidt her. Og så kan I høre, så min gulv, det knirker konstant her jo. Og man kan desværre ikke rigtig gøre noget af det. Det er jo et gammelt hus. Det var sgu da utroligt, den siger pling hele tiden. Au. Jeg sat der og sat noget strøm til Los Mobilos. Og ja. Jeg tror, vi lader den være som en rally prøve. Tror jeg. Og der kan man så også vælge, om der skal være flere, selvfølgelig. Jamen, det var sgu utroligt, den der dims, den blev ved med at flyve. Nå, pyt med det. Ja. Og hvorfor skal den så være closed, når den skal være åben? Så må vi lave sådan her i stedet for. Vi kunne bare ikke lave hvad det hedder, rally race. Så. Ja. Selvfølgelig skal jeg da være alene og tjene nogle skillinger. Dum er man lige. Det gjorde det der. Okay. Jeg ved ikke, om I ser alt sammen det her, men jeg tror, vi vælger. Hvad skal vi vælge? Hvad skal vi vælge? En eller anden god bil, måske. Um.
Jo, jeg tror, vi tager Wagneren. Ja. Sådan der. Og så må vi jo se, hvordan det går med det her race her. Der er jo, hvad det hedder, 3 laps i den her. Og der skal vi så se, om vi kan slå nogle af de tider her. Eller måske lave en god tid her. Ja. Sådan er det ene imellem. Men det var med at følge lidt med her, hvordan den er blevet lavet her. Nogle gange så er der røgmure, og så er der sider og sådan noget der. Og den har også det der forvirrende, hvor den hele tiden går ind og ud her. Det kunne godt ligne noget til det der speed, eller bro-ræset her. Og der kan jeg godt lide, at man, jeg har lavet, hvad det hedder, hvor det ligesom zigzagger lidt. Man kan godt blive lidt forvirret af den. Man skal heller ikke have for mange runder af dem her. Og der er det faktisk sjovt, hvis man har flere med. Flyt dig. Og det synes jeg nu egentlig er meget sjovt. Men vi kører jo alt, hvad vi kan her jo. Og så må vi se, hvor lang tid de tager så at køre en enkelt runde. Indimellem der kan man så godt vær udsat for, at man brager ind i en væg, eller noget helt andet. Og det er jo så også, det er jo så det, man kan komme udsat for her. Men det ser ud til, det lige under 2 minutter og 30 sekunder. Det er så tog så 2 minutter og 24 sekunder. Så samme må det bare være sådan, jo. Og ja. Og som sagt, så nu kan jeg lige se, der har lavet lige en lille udskrivning der. Den ser nu egentlig meget fed ud, den her Wagner her. Vil jeg sige, selvom der skal laves en del om, selvom det er en stor sportsmodel her. Det kunne meget godt ligne en 24-timers Le Mans-racer, det her. Det synes jeg måske godt, man kunne lave her. Men det var helt op til en selv, jo. Ja, i starten, da jeg lavede min første her, der kunne jeg ikke rigtig forstå, hvordan man lavede det, og hvor man skulle lægge de fleste ting og sager og alt det der, hvis I kan forstå mig rigtigt. Hvad det hedder, og det har jo taget en del tid. Og sådan er det jo bare. Det tingene tager tid at lave. Jeg kan godt lide det der med, at man laver zigzag, og man laver måske de der, der går rundt, hvad det hedder, de der loops.
Dem kan jeg også meget godt lide. Og hvad er sin smag? Jeg prøvede jo en her for ikke så lang tid siden. Godt, det kan spare lige 4 sekunder der. Ja, 400, det må man så hellere sige. Og jeg synes selv, det var rigtig vildt. Og der er nogle af de baner, der faktisk er ret fede, synes jeg. Når nu man skal køre rundt og køre til og alt det der. Og det synes jeg sgu er meget skægt. Jeg synes også, det er meget skægt, når man selv kører i sine egne races her. For at tjene lidt penge her. Det synes jeg faktisk er meget skægt. Man kan tjene lige alt fra 5.000 op til 11-12.000 GTA dollars. Og der siger jeg, der tjener man altså også rimelig gode penge, vil jeg så sige. Ja, jeg må lige undskylde, jeg puster sådan ud her, men det er fordi min næsen er næsten ligesom tilstoppet som en... Der kommer så lige en lille fejl der. Skidt det hul ned med det. Der synes jeg, at race er måske nok lidt af det fede, hvor man kan tjene rimelig mange gode penge på. Måske den første... Ja, hvad skal jeg sige? Måske den første time. Eller sådan, der kan man måske nemt tjene 50.000. Og det kommer også an på, hvor lang tid det så er, og hvor mange runder man skal køre og sådan noget. Jeg tror faktisk, jo flere personer man er, altså jo flere onliner man er i en race eller et eller andet, der synes jeg, det er rigtig godt at tjene penge op på det her. Det er jo fedt. Men jeg er sgu utrolig. Ja. Bum, bum, bum. Kan vi lige skal lave den der. Og ja, hvad siger vi til at lave en af de her små ting så her. Ej. Den næse, den gør mig altså irriterende. Sådan der. God drog. 5 laps på den her. Nej. Ha! Okay, man kan så åbenbart kun have 5 laps. Den er måske... ikke lige det der, men... den er så måske... mindre... i selve race-spillet. Og så må vi se, hvordan den så er. Og vi tager jo så vores egen. Min bil her. Vores Mr. Bean-bil. Og så må vi jo se, hvordan det så kommer til at gå.
Og den er også lidt... Jeg synes, den virker ny, den her. Og yikes. Der skal vi lige passe på her. Åh, det var lige før, vi bragte ind i den der kant der. Hold da op, man. Men det var det, når... Man godt kan lide sådan nogle... Wow! Jeg er galt styrt, det. Gav for en kineser, mand. Ui! Okay. Det gik vist ikke særlig godt, det der. Den har det lidt mere at drille, den her. Sådan der. Der fik vi den. Den ser så ud til at være lidt strid. Nu må vi bare se, at vi krammer nogen. Jeg flyver. Hold da ferie. Det var lige før, vi blev ramt af... Nej, hvor irriterende. De der vindmøllepakke her. Det er da i hvert fald længe siden, jeg har haft den her, tror jeg. Hvis den ikke er helt ny. Nej! Ja, I må lige undskylde, at det gik lidt galt der, men den har det med at skride ud over. Okay, så skal vi så ned på en grusvej, kan jeg se. Sådan er den jo lavet. Den er okay. Lidt tricky, vil jeg sige. Jeg ved godt, jeg ikke lige kører så godt, men... sådan er det, når bilen den smutter rundt, så kan den godt være lidt tricky. Så må jeg jo se... Hold da, det er nok en lidt af en lang bane. Okay. Ej, der er noget heller ikke helt over. Men sådan er det jo. Og okay. Nej, hvor irriterende. Nå. Vi fik den der i hvert fald. Men den er her i hvert fald meget tricky, synes jeg. Lidt mystisk og lidt tricky, vil jeg sige. Men man kan jo sige sådan, at... jo mere og mere man klarer de forskellige ting her.
så bliver man jo efterhånden bedre og bedre og bedre. Og sådan er det jo bare. Der gik det da rimelig godt. okay. Et langt flyvehop. Men det er jo egentlig meget sjovt at køre sådan her. Bare lidt for langt i en bane, vil jeg sige, at det kun skal være til vores Mini Cooper her. Jeg ved altså heller ikke rigtigt, hvad man skal sige om hvad de forskellige ting, man synes om. Der har jo været mange af de forskellige ting, som vi også har snakket om. Måske delte mening om, man synes, at det er godt eller dårligt, eller om det er fuldstændig helt hen i vejret, eller... Eller hvad man nu synes. Det er jo helt op til en selv med de forskellige ting. Hvad skal man sige? Men vi er jo nået til det tredje lap i denne her. Vi kan jo lige så hurtigt som vi kan komme til at køre jo. Jeg synes nu, det er meget fedt at spille race. Der fik vi da lige en snurretur der. Så vi siger op på hesten igen. Jeg ved altså heller ikke rigtig lige, hvad vi skal snakke om. Men lad os se, hvad det så kommer til at være. Wow! det må vi jo... Det var lige før, vi ramte noget af alt det der. Se, hvor meget vi så end kan tjene på denne her. Jeg tror ikke, vi tjener så forfærdeligt mange penge.
Men ja, nogle penge tjener vi jo nok. Ui, på to hjul med en Mr. Bean-bil. Bilen her er jo en... En Nissan eller en Fiat. Ja. Jeg synes bare, det er en sjov bil. Nu når man har. Også... Men egentlig imellem, der kan man godt have det sådan rimelig okay, og så kan man også godt have nedture og alt det der. Jeg kan fortælle jer, jeg har selv haft nogle nedture, og selv i, ikke bare i spillet, men også i virkeligheden. Det kunne vi også snakke lidt om med nedtur og sådan noget. Jeg siger bare, jamen, hvis man har en nedtur, så få nogen til at snakke med, så snakke med en om hvorfor man har sådan en nedtur. På mig der har det i hvert fald hjulpet meget. Jeg kan huske den gang jeg ikke havde det særlig godt for en 14 år siden nu. Det er så 15 år siden nu, men pyt nu være med det. Der var der mange, der hjalp mig i hvert fald. Og det er faktisk... faktisk meget dejligt. Det er faktisk en god ting. At have venner og familie og så videre. Altså man kan jo have op- og nedture, og man kan jo have hvad det hedder, sådan nogle ting, der gør sådan, så man ikke rigtig har lyst til at snakke om ting. Men jeg synes, det er bedre at snakke om de ting, man nu har lyst til, og sådan noget der. Jeg prøver i hvert fald at lytte så godt, som jeg kan, til de forskellige ting, som de forskellige personer har. Så prøver jeg ligesom at... Og måske komme med nogle kommentarer til, hvad de skal gøre og sådan noget. Det har jeg prøvet mange gange. Jeg har prøvet mange gange det der med, at folk de har haft svært ved at... svært med nogen og sådan noget. Altså ikke kun i virkeligheden. Jo, selvfølgelig i virkeligheden, men også i spil og sådan noget. Altså der kan man godt hjælpe hinanden. Det er jo også en god ting. Undskyld. Jeg synes jeg var jeg ved ikke lige om I så det der. Hold da kæft, man. Det er så sjovt. Der blev lige så basket de der vindmøller der. Det var tæt på at vi fik et dask af den vindmølle der igen. Men tilbage til det der med man kan have nedtur og sådan noget.
Jeg synes, det er en god ting, at man hjælper hinanden, hvis man har nedtur og sådan noget der. Selvfølgelig, hvis man også har nedtur på, på sit arbejde, for eksempel, eller de er der går i skole, eller hvad I nu foretager jer. Så prøv at få snakket med nogen. Det hjælper faktisk en hel del, vil jeg sige. Efter hvad jeg synes i hvert fald. Altså for mig i hvert fald, der har det hjulpet gevaldigt. På at få hjælp af nogle forskellige mennesker og sådan noget her. Jeg synes selv, det er en god idé at have venner til hjælp, og sådan så man kan snakke med hinanden og have det sjovt med hinanden, sådan så det ikke hele tiden er, at man skal være sur på hinanden og sådan noget. Jeg tror, der er mange af jer, der kan følge mig i hvert fald, og sikkert også mange andre selvfølgelig. Det skal jeg ikke kunne sige, men man skal ikke have det inde i sig selv. Det er bedre at komme ud med det, end at holde det inde i sig selv. Altså, det er noget, jeg har lært af mig selv. Og der vil jeg sige... der vil jeg sige, at... Så er det sgu godt, man har venner. Jeg ved godt, jeg gentager mig mange gange med mig selv, men... Indimellem, der siger jeg tingene mange gange om mig selv og andre, og andre selvfølgelig også. Jeg ved så selvfølgelig ikke, hvordan I har det nu her, men... Jeg ved da i hvert fald, hvis nu er man... Ja, lad os sige... lad os sige, at der er en, man virkelig har lyst til at trykke på en på siden af en, altså hvis jeg står mig ret slå på en, så synes jeg ikke, man skal gøre det. Og det er bare i hvert fald min anbefaling. Det er bedre at snakke med hinanden i stedet for at slås. Vi fik da en små 8500 der, næsten. Men ja, jeg synes i hvert fald lige nu, ja, jeg ved godt, jeg ikke har lige har snakket så meget, men lige nu der jeg har snakket meget selvfølgelig, men lige nu der tager vi en break for at snakke. Og så, kommer vi tilbage igen her på et lidt senere tidspunkt. Måske med vores ven. Det kan jeg ikke sige så meget om nu. Men hygge jer derude. Og så ses vi på et tidspunkt igen. Hej hej.